herhen. Og tillykke til jer alle sammen. Det er jo helt fantastisk at have sådan en opvarmningsorkester som det her. Det kan man jo sjældent leve op til, heller ikke som borgmester. Men i hvert fald er det en dejlig opvarmning med musikunik. Rigtig god formiddag til jer alle sammen. Vi har jo allerede været i gang nogle af dagens gæstlige arrangementer med kortege af gamle biler og motorcykler og et optog igennem byens gader. Det kan kun blive en rigtig god dag. Så rigtig hjertelig tillykke, og jeg vil bede jer om sammen med mig at udbrede et leve fra Henrik Toms skole og fra SFO. Skal vi gøre det? Det lægge lige med. Er det lange? Tak skal I have for så god dag. Jeg kører lige om lidt, for jeg har to vildt som rådhuset, men jeg kan nok nå at høre lidt. Tak skal I have. Jo, jeg har også en gave med. Det var der nogen, der spurgte til. Hvor går man hen og fortsætter stykke lavkagen? Og der er nogen, der styrer det formentlig. Og hvis man har, når man har spist kage, så kan man gå ned til 27. Børnene kan gå ned til 27. Jeg glemte noget. Det skal lige vente 5 minutter med lavkagen, fordi der kommer lige noget, som jeg har glemt. Jeg hænger med ørerne. Shame on me. Thank you.
man må tage lige, hvad man vil. Nej, jeg synes altså virkelig, den her, den ser god ud. Hold da op. Du må også godt selv tage. Tak.